Simonsen Co. er kommunikationsspecialister. Vores mål er, at vores kunder får fremtidssikret deres position på markedet, får mere på bundlinjen og kommer ud af den tidssmerte, som de fleste befinder sig i, ved at vi overtager nogle af opgaverne, så de kan koncentrere sig om deres core business. Vi består af Simonsen, og det er mig. Jeg laver kommunikationsrådgivning, jeg er tekstforfatter, og jeg laver projektledelse, det vil sige styre kundens opgaver. Og Co er en række specialister, som jeg trækker ind efter opgavens art. Vi laver forskellige typer af opgaver. Vi laver ren rådgivning, vi laver ren tekstudarbejdelse, og det er ofte pressemeddelelser, nyhedsbreve, webtekster, brochuretekster. Men vi laver også hele marketingprojekter som nye hjemmesider, messedeltagelse, kundeundersøgelser, brochurer fra A til Z. Inden vi går i gang med en kunde, bruger vi vores egen udviklede model, som hedder 4H. Den består af nogle forskellige elementer, vi skal ind over, nemlig hvem er kunden, hvem er konkurrenterne, hvorfor er de unikke, og hvordan skal vi kommunikere det. For hvis ikke vi finder ud af, hvor de er unikke, så kan vi ikke lave en slagkraftig kommunikation, der sætter dem på landkortet. I Happy Day er vi rigtig glade for at arbejde sammen med Simonsen Co. For ligesom os arbejder de ud fra devisen bedste mand på jobbet. Det betyder, at når vi har en kunde sammen med Simonsen Co., så kan vi koncentrere os om det kreative og det tekniske, hvorimod den daglige kontakt og selve projektledelsen, den varetager Simonsen Co.